Okay, vi skal bevise topunktsformen for potensfunktion, og formen er y er lige med b gange x opløftet i a. Og vi har to punkter, vi har x1 og y1, og så har vi x2 og y2. Ja, og vi ved, at punkterne ligger på grafen, så derfor gælder det, at y1 det er lige med b gange x1 i ene, og y2 det er lige med b gange x2 i ene. Og så tager vi højre side af ligningen og dividerer med højre side, så der står y2 divideret med y1. Og det samme med venstre side, dividerer vi med højre side. Dividerer vi med højre side, så der står b gange x2 i ene, divideret med b gange x1 i ene. Ja, og det siger så, at b går ud med b, så er det med at bare stå y2 divideret med y1, og så lige med x2 opløftet i a, divideret med y1 opløftet i a. Det er så med at blive til parentes y2 divideret med x2 divideret med x1 opløftet i a. Ja. Og så for at isolere a, der sætter vi log på begge sider, så der står log lige med log divideret y2 divideret med x1, det er lige med log x2 divideret med x1 i a. Det vil så sige, at vi rykker egentlig bare a ned hertil. Ja, så a bare her, så ender det så med formen ser sådan her ud, så det her det er den endelige form for a. Og så mangler vi bare b, og det gør vi ved at tage den her ligning, hvor der står y1 lige med b gange x1 i ane, og så isolerer vi bare b, så der står, at b det er lige med y1 divideret med x1 i ane. Og det er så det, der står b. Ja.